Der er sikkert mange, der har undret sig over, hvad det er for nogle store fælder, der i foråret blev sat op i Skjern Å, ved Boris Krog og i Omme Å ved Sønderskov. Mit navn er Søren Larsen. Jeg arbejder for Danmarks Center for Vildlaks. Jeg vil gerne fortælle lidt mere om formålet og arbejdet med fælderne. DCV har nu sammen med DTU Aqua sat gang i den store lakseundersøgelse, som løber over de næste 4 år. Fælderne er de såkaldte rotary screw traps, som er udviklet i Oregon i USA. Det er rotationsfælder, som hjælper forskningen med at undersøge, hvor mange laksesmolt, der trækker ud af et vandsystem. I dette tilfælde Skjern Å-systemet. Fælderne kører fra midt i marts til juni måned. Målet for denne undersøgelse er at estimere antallet af udtrækkende smolt i Skjern Å-systemet i 2016. Foran fælderne er der opsat radgarn, som skal lede fisken mod fælderne. En del af fisken bliver så fanget i de roterende hjul og ender i en fangstkasse bag fælderne. Når lakseynglen når en størrelse på 12-15 cm, vil den søge mod havet. Denne fase i laksens liv kaldes smoltfasen. Som det kan ses i undervandsoptagelserne, fanges en del af de nedtrækkende laksesmolt i fælderne, hvorefter de tælles og registreres. Alle andre fiskearter registreres også, og er dermed med til at give et billede af hele fiskebestanden i åen. Fælderne renses og tømmes dagligt, som oftest først på dagen. Samtidig renses raderne, som hele tiden stopper til med grøde og grene, der kommer flydende med strømmen. Der er gjort meget for laksens gydemuligheder i åen, og hvert år udsættes et stort antal yngel for at styrke bestanden. Men kun ved at kende antallet af laksesmolt kan man sige noget om, hvor godt de forskellige tiltag virker. Det er en farefuld rejse for laksen, og den er erfaringsmæssigt forbundet med stor dødelighed. Senere undersøgelser af opgangen skal vise, hvor mange af laksene, der overlever turen til Atlanterhavet og tilbage til gydepladserne igen. Fælderne fanger kun en del af smoltene. Derfor mærkes og genudsættes smoltene igen opstrøms for fælderne. Genfangsterne danner så grundlag for beregningen af det samlede udtræk. I forbindelse med registreringsarbejdet bedøves fiskene, så de lettere håndteres og ikke lider unødig overlast. Optællingen og registreringen af fiskene er vigtigt, da der findes mange forskellige slags smolt. Nogle af fiskene er findeklippet, det vil sige, at de stammer fra udsætninger, mens resten er vilde fisk, som har haft hele deres opvækst i åen. Resultatet af undersøgelsen ventes i løbet af sommeren og kan ses på projektets hjemmeside, der hedder Danmarks Vildlaks. Undersøgelsen forventes gentaget igen til næste år.